Okay, nu starter kampen. Yep. Nu skyder I fandme snart for fanden, ellers så kommer jeg fandme ind og skyder bolden for jer. Mathias! Ja, måske. Ja! Hallo! Begynder vi snart? Ham der, den der gris der, den kan jeg sgu ikke finde ud af at redde nogle bolde. Nu har de gået bolden. Han går op mod midten af. Han lægger bolden. Han går så klar til at skyde. Pejse! Der er 5 minutter, der er 3 minutter tilbage i kampen. Nej, det er der ikke. Så kom der i gang for helvede! Undskyld, vi fik ikke dit skud, vi fik kun den ramt mål, så hurtigt skød du. Der må fandme være hånd på der. Nej, det er mål, men vi skal skyde. Så du ikke mit mål, Nick? Jo, jeg så dit mål, og så starter en og rammer dernede. Ja. Det må vi fandme ned og optage lidt bedre. Ej, vi så ikke dit mål, det må vi fandme undskylde. Vi var lidt for længe om at få den startet igen. Ja. Og hver gang vi bander, så skal det bare lige gå sådan, de siger bip. Bare bip da! Han skyder den som en flue i et net. Hvor mange mål har I nu scoret der? Der står 5-1! I har været i gang 4 minutter. Ja, og det må sgu gerne til langt. Ja. Ja, det er sådan en video, vi har lavet op på skolen. Den er meget fin, den her.
venner spiller fodbold. Det er lige venstre. Nu står der 3. Nu står der 10-3. Nej, 10-5. Så 10-6 for helvede da. Eller min novelle.